Økoshoppen.dk, Danmarks største økologiske udvalg på nettet. Velkommen til Økoshoppen.dk. I denne korte video vil jeg vise dig, hvordan du bruger webshoppen. Først skal jeg finde de produkter, jeg ønsker at købe. I menuen her til venstre, der kan jeg vælge at sortere efter sortiment, varianter eller producenter. Jeg skal købe en sut. Jeg vælger at se sortimentet til børn og baby. Her kan jeg vælge natursutter. Denne her i medium ser rigtig ud, så jeg trykker på navnet for at se et større billede og få nogle flere informationer. Det er som det skal være, og jeg skal have 6 styk af dem her. Indtaster antallet her. Så trykker jeg på læg i kurv. Hos Økoshoppen er prisen på levering 60 kroner. Køber du for mere end 600 kroner, er der gratis levering. Denne pop-up gør dig opmærksom på, hvor meget du mangler at købe for at udnytte dette tilbud. Jeg vil gerne have gratis levering, og jeg mangler faktisk også en gave, så jeg trykker på Shop videre. I menuen til venstre kan jeg under varianter vælge at se nogle forskellige gave- og pakkeløsninger. Jeg kigger mig lidt omkring, og den her ser passende ud. Den køber jeg, og jeg trykker på læg i kurv. Og nu kan jeg se, at jeg får gratis levering. Nu har jeg fundet de varer, jeg ønsker at købe, så jeg trykker på gå til kassen. Her kan jeg se de produkter, jeg har valgt, og det ser rigtigt ud, så jeg trykker på bestil. Jeg har ikke tidligere handlet hos Økoshoppen, så jeg udfylder skemaet her med mine informationer. Hvis jeg havde handlet her før, kunne jeg blot indtaste min e-mailadresse, så finder webshoppen automatisk min adresse frem. Herunder skal jeg krydse af, om jeg ønsker at modtage et nyhedsbrev, og eventuelt om der skal være en alternativ levering. Og så trykker jeg på videre. Her skal jeg vælge, om jeg vil betale med kreditkort eller bankoverførsel. Hvis jeg vælger bankoverførsel, er det her, jeg kan se kontonummeret. Jeg vælger kreditkort og trykker på videre. Inden betalingen kan jeg nu se alle detaljerne omkring min ordre samlet her. Det ser rigtigt ud, så jeg læser forretningsbetingelserne og accepterer her og trykker på godkend. Her indtaster jeg mine kreditkortinformationer, kortnummer, kontrolcifre og udløbsdato. Kontrolcifrene finder du på bagsiden af dit kort. Tryk på spørgsmålstegnet for at se nøjagtigt, hvor disse findes. Og så trykker jeg på godkend. Her kan jeg se min ordrebekræftelse og se, at alting er, som det skal være. Denne modtager jeg også som en e-mail. God fornøjelse på Økoshoppen.dk. Det er aldrig for sent at ændre livsstil. Tænk økologisk, det gør vi. Økoshoppen.dk